Akademirådets overordnede formål er at være statens rådgiver inden for kunst og arkitektur og tilgrænsende kunstarter. Det vil sige, at vi er rådgiver og vejleder. Vi advarer måske også nogle gange, og så kan vi altså med vores medaljer præcist pege på, det her, det er stor kunst. Den nye medalje, den kan arkitekter og billedkunstnere få. Det, som er det særlige ved denne her medalje, er, at den er for et enkeltstående værk. I rådet havde vi selvfølgelig mange overvejelser. Hvilken kunstner skal udforme den? Hvad skal den hedde? Og så videre. Men da Franziska Clausens navn kom på bordet, og vi fandt Ellen Hyllemose til at udforme den, så var vi helt sikre på, at det var det rigtige. Det første, jeg tænkte, da jeg fik opgaven at skulle lave medaljen, det var at lave et ophæng. Godt tænke mig at arbejde med det traditionelle teknik, at få slået en medalje, og så lave den her collage af forskellige materialer, som jeg også selv arbejder med i mine egne arbejder, men som også Franziska Clausen har arbejdet med. Jeg har præsenteret det nærmest som et maleri. Når du åbner æsken, ligger det ved siden af hinanden. Den er ikke monteret på vedhængen. Når den ligger i æsken, så skal man have lyst til at tage den op. Altså, jeg vil gerne have den her kropslighed og den her sanselighed ind i medaljen. Nu har vi en ny medalje for det enkeltstående fremragende værk, som er endnu et værktøj, vi kan bruge i Akademirådet til at fremme kunsten.